Basketligaen på Fancy præsenteres i samarbejde med NordicBasketball.com. Vi også kan tillade os at holde øje med nummer 4 her blandt andet. Tobias Kjetro Mønsted, der byder på nogle af de kvaliteter, han har, i og med, at han skal matche op med Michel Diouf i dag. En spiller, som jo, han kan sprede gulvet, som vi ser der, for Academy. Skidt tynd over her, Marius Sørensen. Hvis de kan begrænse over for Michel Diouf ude til Marius Sørensen. Og så bliver han pakket af QJ Petersen. Og så tager han bare en træer. Og det skal for QJ Petersen. Det skal bare være tip-top, for at de virkelig skal kunne komme med. Og altså sådan et play der bliver der også nødt til at være en, der træder hurtigere ind. Og ligesom altså, tempo. Thomas Lærke. Se en aflevering. Rigtig flot aflevering ud til Daniel Morten. Ej, Morten Salers, undskyld. Fysiske ramme, der virkelig kan blive sådan noget stort. Ja, det må man sige. QJ Petersen. QJ Petersen op mod Jakob Vistisen. And one QJ Petersen. Ej, følg op, han op. Også godt fordelt her. Finder. Fremragende aflevering. Godt spillet. Det er sådan en af de kampe, hvor man virkelig kan give den gas. Så faktisk også lige en anden, et andet slutspil op. Oj, så får vi Jermaine Webb. Ja, der var han! Et skrald. Der. Venstre hånd tuk. Så de rammer ligesom heller ikke der, hvor de skal ramme. Her, for eksempel, det der, det er rigtig god aflevering. Flot spillet. Jespersen finder. Og mon ikke, vi ser ham angribe her igen. Oj. Falder. For hvad så smidt fint ud til Daniel Mortensen. Og altså også virkelig sat nogle skud af sted. Så får du QJ Petersen lov at prøve. Ja, switch. Træer. Simpelthen ikke misser et straffe. Marius Sørensen, 3 point. Ja, god start. Så ved du på et sølvfad. Academy bliver lidt fanget på hælen igen. Mønsted. Her bliver nødt til at tage et presset skud på pladen. Mønsted. Finder Sørensen. Oj, sikke fedt, han får lavet der. Rigtig fint taget. Fejl, rigtig flot. Men det er også fordi, vi er vant til at bare, vi siger jo tit, QJ Petersen. Sindssygt move! Finder en rebound. Hvis de er sådan helt fri over i hjørnet, får bolden her. Ja, det er faktisk Kan få en mere. Ja, der tak! Der var den! Minus, som man så ham være i hvert fald i starten af sidste sæson. Nej. Hvis de sådan... Wow! Hvor er det vildt lavet! Oj, QJ Petersen. Træer. Og ramte han de 30. Vistisen, kan han få en mere? Kort. Han samler sin egen rebound op og angriber. Ja. Det er 2 rakkertes pointe der. Det er statsboosting, når det er allerbedst. Dobbelt her. Kaster altså, og jeg ved ikke, om han slipper afsted med at få en rebound. Oj, hvor er det vildt skud der. Simpelthen, den går i. I verden faktisk, der kunne finde på at gøre noget lignende, det er Russ Westbrook. Ja. Oj, QJ Peters. Meget dyb træer. Nej. Vistisen med en rigtig flot crossover. God aflevering til Magnus Jespersen. Ja, og så også den spiller, der har scoret allerflest point i hele ligaen. Altså, ligaens historie. Ja. Er det ikke sådan, det er? Det tror jeg. Øj, Magnus Sikke! Dunk! Får altså også lige taktikken, at man trapper alle screeninger. Øj, der skal skydes. Hvad er det skud? Så får han den. Og således får vi altså afsluttet kamp 1 i den serie her, men så er på 177 til Bears Academy.